Jonas Damborg, Edith her på DS Arena mod Viborg. Hvad synes du om den her kamp? Ser man kampens forløb igennem, så skal vi jo være tilfredse med at få 1-1. Vi kommer bagud. Og man også sige, at vi spiller ikke jordens bedste kamp. Så 1-1 er vel okay. Vi kan få et point med til kontoen. Du havde en situation i første halvleg, hvor du går lidt hårdt til Depp. Du slipper med gul kort. Var det den rigtige dom, tror du? Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Der er klart gul kort, men jeg synes heller ikke, den er til mere. Han tager sig godt nok til hovedet, men det er brystet, jeg rammer ham. Og jeg gør det egentlig også lidt for at beskytte mig selv, men jeg kommer med høj fart, og så ser det voldsomt ud. Og jeg tager selvfølgelig også det gule kort, men jeg synes heller ikke, der er mere end det. Til sidst, hvad kan vi tage med fra den her kamp til Sønderjyske på næste mandag? Jamen altså, det er, at vi kommer tilbage. Det kan man altid bruge, når man er bagud, og så at man kan forvente det. Og så synes jeg ellers, der er mange ting, vi skal arbejde og gøre bedre. Men så kan vi også tage med, at George får scoret. Det bliver vigtigt til at få ham i gang, og han kan få skudt noget selvtillid ind i sig selv og få gang i målscoringen. Så det må være det, vi kan tage med.